Blind dates på en aften. Du er ikke rigtig klog. Hvad skrev du egentlig om dig selv i den annonce? Jeg skrev, at jeg var smuk og single. Okay. Og 32. Hvad er der? Ikke noget. Skulle jeg have skrevet forkrampet i mangel på sex og bange for at blive svigtet igen? Nu skal du bare ikke hænge med næbet. Det er jo ikke alle mænd, der er som Niels Erik, vel? Nej, jeg ved det godt. Jeg er i hvert fald bare færdig med musiker, det kan jeg godt sige dig. Ham jeg skal have, ikke? Han skal være ærlig og sportstræner med smukke hænder, og så skal han være intellektuel. Og så skal han kunne lide at rejse og være lidt macho, men alligevel følelser. Så må jeg selvfølgelig gerne være lidt af natteravn, ligesom mig selv, ikke? Du synes ikke, det virker lidt desperat med 5 blind dates? Berit, jeg er desperat. Jeg har ikke haft sex i 8 måneder. Og desuden, så siger min astrolog, at i aften står stjernerne rigtig godt for romantik og partnerskab. Jeg vil bare så gerne en kæreste. Pie, pie, honey. Dag. Hej. Jeg hedder Helge. Nå. Du må være Vibeke. Ja, det er mig, ja. Vibeke. Hej, hej. Hej. Hej med dig. Hej. Nå. Ja, det er sådan lidt svært i det. Ja. Eller, Jo. ikke fisk. Nej. Nå. Jeg vil jo... Nå. Nej, jamen. Ja, det... Det var ikke for afbud. Nej, men jeg vil bare... Hvad laver du? Hvad? Arbejder du i filmbranchen? Hvad? Filmbranchen? Nej, jeg forsker i biologisk nedbrydelige materialer. Nå. Hovedsageligt plastik. Okay, plastik, ja. Hvad laver du? Ja, jeg leder efter manden i mit liv. Hvad? Nå. Kan man sige. Så var det godt, jeg kom. Ja. Undskyld, jeg tror lige, jeg skal på toilettet. Rød eller hvid? Rød. Ja, det skal jeg også selv have. Jeg bliver bare her. Berit! Hej, det er mig. Forstyrrer jeg dig? Nej. Prøv at, Berit, han har fuglebryst. Det er helt kikset. Og så ligner han Woody Allen eller sådan noget. Det er simpelthen så slemt. Og nu har han bestilt vin, ikke? Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal slippe af med ham. Det er bare... Berit, hallo? Du lyder lidt mærkeligt. Nå, jeg så bare lidt af tegner. Tegner? Ja. Der er noget vand, der koger. Hej. Ja. Hej, jeg er Philip. Så må du være... Vibeke. Tak. Jeg er ikke så vant til de her sådan, kontaktannonce-dates. Du skal ikke være nervøs, for jeg har været på 56 blind dates. 56? Det var da ellers ikke så let. Og det er sådan en polterarm-joke, der. Jeg skal op på 100 inden vi bryllup på søndag. Ja, hvordan skal jeg beskrive mig selv? Jeg er nørden til computer. Faktisk så er jeg webdesigner. Aha. Hvis det siger dig noget. Nej, egentlig ikke. Jeg kan slet ikke med computer. Okay. Faktisk, så kan jeg få dem til at gå ned, bare jeg kommer ind i et rum. Jeg tror egentlig, det er bedst, vi ikke ses igen, så. Angelo. Det er et flot navn. Er du italiener?
Ja, på min fars side. Han er fra Milano. Det er spændende. Så rejser du meget? I år der skal jeg til Borneo og lave en fotoserie om nogle børn i regnskoven. Jeg er nemlig fotograf. Gud. Hvor kreativt. Du spiller vel ikke tilfældigvis musik, er det? Nej. Ligner sådan en? Nej. Du ser faktisk meget følsom ud. Hvad tænder du på hos en kvinde? Jeg tænder på mulatter med store bryster, tror jeg. Berit, det er mig. Jeg har kun én dag tilbage nu. Ej, nu hvis det heller ikke er ham. Jeg orker simpelthen ikke at være alene mere. Jeg gider ikke. Hønefuld. Hvad snakker du om, skatter? Jeg har spillet bas i snart 15 år. Som professionel. Du er godt klar over, ikke? At alle musikere, de er utro. Det er de. Nej, det passer ikke. Det er ikke rigtigt. Det gør det sgu da. Nej. Prøv at høre, når I er på turné, så er I altid utro. Jamen, det er jo heller ikke alle musikere, der turnerer. Nej, det ved jeg godt. De er arbejdsløse, ikke? De bliver hjemme og lader deres koner forsørge dem, ikke? Og når de så endelig får et arbejde, så tager de på turné, og så er det utro. Jeg synes, du er lidt af en hej at høre på lige nu. Altså, fordi jeg spiller Ved musik... du hvad? Det handler om sceneoptræden, ikke? De fleste piger, de er så skide naive at tro, at bare fordi mænd, de kan stå på en scene og udtrykke deres følelser, så kan de det også, når de kommer ned fra scenen. Og ved du hvad? Det kan de ikke. Hvis du gad at høre lidt efter, så jeg er ansat i et symfoniorkester. Jeg turnerer aldrig. Jeg har ikke svært ved at tale om følelser eller noget som helst, men jeg har fandme et problem med at snakke med sådan en som dig, der ikke har fået pik i 8 måneder. Vibeke? Helge? Vil du have en bestil? Jo tak, det har jeg vist brug for. Jeg håber ikke, at du synes, at jeg var sådan en kylling sidste gang, eller fordi jeg gik. Jeg var måske også lidt skrab. Ja. Bor du her omkring, eller hvad? Og nej, jeg har bare lige været over og spille lidt med en af mine venner, der bor lige herovre. Spille? Spiller du musik? Jeg spiller lidt tværfløjte, altså en gang om ugen. Tværfløjte? Det lyder egentlig meget spændende, synes jeg. Vi tænker på at måske at lave et demobånd på et tidspunkt. Helvede. Er du flyvsk, er jeg blot et tidsfordriv? Mon du er hanen i mit nye liv? Lad dig rive med. Vi to skal finde sted i kærlighed. Du har set, at lykken er så lunefuld, men sammen lokker vi den fra sit skjul. Ensom natteravn, Nu ved jeg, at mit savn er kærlighed. Ej, du ser brandfræk ud i det røde sæt. Tak skal du have. Min yndlingsfarve. Vi to skal finde sted i kærlighed til evig tid. En evighed. To love birds. To love